Nettet virker aldrig. Det kræfter mig også for irriterende, at man skal vente på den lortebus. Hvorfor er det kun lort herinde? For helvede! Der fandme ikke andet end bare reklamer gennem udsendelse, fordi... For helvede var det også bare koldt. Hvor kaffen er jo varm! Og så så jeg det bedste tilbud på cola, der nede ved brugsen, ikke? Og så når jeg kom derned, så var der slet ikke mere. Fuck, det var noget. For helvede også! Jeg har lige fået min nye iPhone 5, og så er der ingen signal! Til Peter og Susanne. Jeg håber, at I vil komme til min konfirmation. Ja, det er en gang i foråret. Ej, det gider jeg ikke. Åh, jeg har sådan en maven. Jeg spist alt for meget. Vi har det sgu så hårdt i Danmark. Så giv en hånd og hjælp dem, der ikke kan hjælpe sig selv.